Hej så, mit navn er Lars. Jeg vil nu gennemgå, hvordan man installerer Maple 2023 på sin computer. Og vi starter simpelthen inde på Lexus forside, hvor der er en lille genvej hen til Aarhus hjemmeside, hvor man kan downloade fagprogrammer. Så man skal simpelthen klikke her på det her link, som man kan se her på forsiden på Lexus. Når man klikker her, så bliver man sendt ind på den her side, hvor man kan se en masse forskellige programmer, som man kan tilgå. Og I skal jo så downloade Maple 2023. Og alt afhængig af, om I har en PC eller om I har en Mac-version, Mac-computer, så skal I downloade den version, som passer til jeres computer. Og jeg har selv en PC, så jeg skal altså downloade Maple 2023 Windows udgaven her. Så når jeg klikker på det her link, så bliver jeg først sendt hen til sådan en side her, og der skal I bare trykke videre her på download, og den vil lige være sikker på, at det også faktisk er det, du vil. Og I fortsætter, så I klikker også her. Og nu kan I se heroppe, at den er i fuld gang med at downloade. Og det kan tage lidt tid. I det her tilfælde tager det 3 minutter, så jeg sætter den lige på pause, den her video. Så er den færdig med at downloade Maple 2023. Og I kan så gå op her i overførsler, og I kan se, at der er en zip-fil her. Så hvis I klikker på den zip-fil, så bliver I sendt ind i den her mappe. Og det første I skal gøre, det er at udpakke den her mappe. Så vi pakker simpelthen den her ud. Og det tager også lige lidt tid, så jeg trykker pause en gang til. Så er den færdig med at pakke ud. Så går vi lige tilbage, og så skal vi åbne den udpakkede mappe. Og så når vi klikker ind her, så kan vi se, at der er sådan et lille ikon her, som hedder Setup Windows. Og der vil selvfølgelig også til Mac-brugere være en fuldstændig tilsvarende installationsfil, som så hedder noget med Setup Mac eller Install Maple. Så når I trykker her, så skulle den gerne starte op af sig selv. I lige huske at tillade, at denne her app, den skal installeres. Så tryk ja, og så går den ellers i gang. Sprog, der kan I vælge mellem engelsk og japansk. Jeg vil foretrække engelsk, så den står jeg. Og så trykker jeg bare next, og her der skal I acceptere licensaftalen der. Og next. Det er også godt. Det her, det er den spørger efter, om den vil sende en genvej hen på jeres skrivebord efterfølgende. Og det kan jo være meget smart. Og vi er single user. Next. Så er den i fuld gang med at installere lige om lidt. Der er lige en masse, den skal igennem. Sådan. Så er den startet op. Og nu trykker jeg også lige på pause, mens den installerer, og så vil jeg fortsætte min guide efterfølgende. Så er installationen af Maple 2023 færdig, og så kan I simpelthen bare trykke her på Finish. Sådan der. Nu er vi så kommet til det øjeblik, hvor vi skal indtaste en kode. Og det gør vi på følgende måde, at vi går tilbage på, hvor vi var før, altså ind på den side, hvor vi ligesom har hentet Maple 2023. Og så hvis man lige scroller lidt ned herude til venstre, så er der sådan et lille menupunkt, som hedder undervisningsprogrammer og koder. Hvis I klikker der, så skulle der gerne komme noget frem. Nu vil det ikke lige virke ordentligt.
Hvis I ikke lige kan få den til at virke ud til venstre, så giver I også klik her på den, der hedder installationskoder. Klikker I på installationskoder, så kommer I ind på den her side. Og der er altså koder til alle de forskellige eller alle de forskellige programmer, som I kan få brug for i jeres gymnasietid. Og den, som I skal bruge nu, det er licenskoden til Maple 2023. Så vi til simpelthen bare lige Ctrl-C, og så går vi tilbage, og så skal vi simpelthen bare sætte koden ind her. Jeg troede, jeg havde kopieret, men det havde jeg åbenbart ikke. Jeg prøver lige en gang til. Ctrl-C, Ctrl-V. Så står koden der altså. Og så skal I simpelthen bare trykke Next. Så klikker vi her. Activation successful. Sådan. Så langt, så godt. Så er vi, vil jeg sige, 80% færdige med hele den her Maple installationsproces. Fordi i Maple, der findes der sådan en Maple guide, som I kan bruge, når I ligesom skal gøre nogle forskellige ting i Maple. Så er der simpelthen sådan en guide, hvor I kan finde nogle af de forskellige koder, som I skal bruge i Maple. Så vi skal tilbage til den side, vi var på før. Hvis jeg er i tvivl om, hvordan I kommer tilbage igen, så kan I bare trykke på den link. Så kommer I nemlig tilbage til alle de forskellige programmer. Og nu skal vi have den, der hedder, nu skal vi hente den fil, der hedder Gym Upgrade. Og det er selvfølgelig også den, der passer til jeres computer. Så hvis I har en PC, så er det altså Windows 64 Gym Upgrade. Hvis I har en Mac, så skal I tage den her, der hedder Mac Gym Upgrade. Så jeg henter nu Gym Upgrade, og det er på samme måde her. Skal I lige acceptere en masse ting og sager. Og den bruger ikke lidt tid, så nu trykker jeg pause. Og jeg er tilbage igen. Så trykker jeg her. Og så henter den Gym Upgrade pakken. Og det man kan se, det er, at den tog ikke så lang tid at hente. Så det er sådan en rimelig hurtig proces, det sidste her. Så skal jeg så klikke på det her ikon heroppe, Maple 2023 Windows 64 Gym Upgrade. Og så spørger den så om I skal give tilladelse til at installere. Ja tak. Så giver den sig i kast med det. Vælg engelsk. Next. Jeg accepterer det hele. Den er fin. Bum. Så er vi faktisk færdige med at installere Gym-pakken også. Og vi kan jo lige prøve at åbne op i Maple og se, at det faktisk virker. Så jeg har den jo ligesom liggende her uden en genvej til Maple 2023. Så prøver vi at åbne. Der kan I se, sådan ser Maple ud. Og hvis I lige vil tjekke, at I faktisk har installeret den der Gym-pakke, så kan I lige gå herned for nede og kigge. Fordi at hvis de her røde mapper ligesom er synlige hernede for nede, så er den her Gym-pakke altså installeret rigtigt. Så er I færdig med den fulde installation af Maple. Så har jeg ikke mere at sige. Tak for nu.